Det laver du. Og sådan. Så er det så bakketid. Nej. Hvad? Dansk mester i at bakke. Dan Ryle. Det bliver sjovt med her. Kæft. Det skal sgu da lige på, mand. Du må da køre lidt frem, og så lave det ordentligt. Er der fugle, eller hvad? Vi skal til driktid i dag. Det er jo feriebajer. Dan for helvede. Er der galt en kejle, mand. Hvad sker der for dig, du? Hvad laver du? Ej. Ja, det er fint der. Det var godt da. Hvad er der? Hold op med det. Det gik da fint. Du er god til. Nå, det ser vi, mand. Hvad er der? Det kan du da ikke være bekendt, da. Jeg gør det jo kun for at hjælpe dig, jo. Ja, hvad skal du så finde? Nå, men det er så... Det er sådan noget stof til, som man siger, lærebogen om bakning. Havde det ikke været nemmere, hvis du kørte den lidt frem, måske? Kæft, mand. Det kan jeg sgu da bedre forstå, at du så længe herovre, når du er herovre alene. Nej, jeg kørte den. Hold ferie, mand. God tid, Dan, du er. Du er den bedste lærling, vi har. Vi ses op i det første. Jeg har bare lavet sig ind her. Det er da godt. At du kan sagtens komme ud. Du slader til mester. Om hvad? At du giver mig fingeren. Dan. Er det ikke lidt tidligt at lukke? Nå ja, okay, selvfølgelig. Okay, en tosse, mand. Du er ret fotogen, Dan, egentlig. Nu ved jeg sgu være, jeg tror sgu jeg uploader det der på YouTube, det der med at bakke. Det kan du da bare gøre. Så skal der stå Rylebakkeren, mand. Du kan
Dan Ryle Bakker. Bare læg den på kirken. Er du generet, Dan? Nej. Det er bare irriterende. Hvad? Er det irriterende?